I dag, venner, skal vi altså lave endnu en ny teorivideo på kanalen. Vi har altså nogle mega, mega fede topics, som vi skal snakke om i dag. Og der er nogle rimelig vilde leaks også inde i Fortnite, som vi simpelthen også skal vise frem. Men inden vi lige starter, så skal jeg altså lige hurtigt fortælle jer, at jeg altså lige har udgivet Fortnite merchandise. Jeg sidder med det på lige her, som I kan se. Altså prøv lige at se her, det er mega, mega cool. Så hop endelig ind og tjek det ud i hvert fald, der er link til det lige nede i beskrivelsen. Det er splinter nyt i hvert fald, det er Fortnite, det er sådan Spider-Man inde i Fortnite. Og så er der mit logo, og altså det er bare mega, mega cool. Så jeg vil sætte sindssygt meget pris på, at man lige hurtigt hopper ned og tjekker det ud. Det vil jeg bare lige hurtigt se, lad os så komme i gang med den her Fortnite teorivideo. Velkommen alle sammen til endnu en ny Fortnite teorivideo. I dag så skal vi altså snakke om en masse forskellige ting. Jeg ved ikke, jeg tror den her teorivideo den bliver en lille smule kortere end den forrige teorivideo. Men der var sindssygt mange af jer, som så mega godt imod den forrige teorivideo. Så vi laver simpelthen en ny teorivideo, fordi der er altså kommet nogle flere forskellige leaks, som vi skal snakke om i dag. Men inden vi lige starter på det, så har jeg altså lovet jer en ting. Og det er, at i sidste Fortnite video, der sagde jeg jo sådan set, at hvis jeg fik 700... Nej, okay, nu lader jeg lidt om på det. Hvis jeg fik 300 supporters i, altså på den dag, hvor jeg lagde den video ud, så vil jeg lave en giveaway på 13.500 V-Bucks, og jeg fik 700 supporters. Det er fuldstændig sindssygt. Altså, jeg fik over det dobbelte nye supporters ind på min supporter creator. Hvad kan man sige? Sådan ind på dashboardet der. Så det er ret vanvittigt. Der er sindssygt mange af jer, der har brugt min supporter creator kode ind i Fortnite, og til det så vil jeg bare sige tusind tak. Så hvis du altså stadigvæk sidder derude, og du altså ikke har brugt min supporter creator kode, så kan det altså 100% anbefales. Det er bare Judix. Så jeg hopper i hvert fald lige ind i jeres Fortnite item shop og brug Judix som supporter creator kode. Men jeg har sådan set lovet jer en giveaway på 13.500 V-Bucks. Så det kommer simpelthen i den her video. Det eneste, I skal gøre, det er at smide like på den her video, subscribe til kanalen, og så skriv nede i kommentarfeltet. Der skal man altså skrive sit Discord-navn. Og det er meget vigtigt, at man skriver sådan hele sit Discord-navn. Det er jo ikke kun navnet, det er altså også Discord-navnet plus det der hashtag der. Så man skriver for eksempel Carstens sure sokker hashtag 1234-agtigt, hvis det er ens Discord-navn. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Så det er altså ikke kun navnet, det er altså også hashtagget. Det er meget vigtigt, at I skriver det hele. Så det er i hvert fald det, som I skal skrive. Det er altså jeres Discord-navn, I skal skrive ned i kommentarfeltet. Og så er I simpelthen deltaget i giveawayen, hvis I også har liket og subscribet. Det er egentlig det, man skal gøre. Så finder jeg altså en vinder, jeg skal nok kontakte personen. Og ja, så finder vi en vinder. Jeg skal nok vise i næste Fortnite-video, hvem der har vundet, og ligesom et navn på skærmen og sådan noget der. Så det er der i hvert fald styr på. Så nu har jeg lavet en giveaway på det. Så det håber jeg i hvert fald, at I er glade for. Men husk nu endelig at hoppe ind i hvert fald at bruge min supporter creator kode også til de her, som altså ikke har brugt den. I hvert fald, så inden vi altså også lige går i gang, så vil jeg lige fortælle. Nej, det har jeg allerede fortalt om i introen. Men ja, hvis I ikke har hørt det. Fortnite merchandise, det er simpelthen ude, og det er mega, mega cool. Jeg sidder i det lige nu, og det er mega nice. Altså, det er mega cool, så hop ind og tjek det ud. Der er link til det nede i beskrivelsen. I hvert fald, vi skal altså i gang med nogle forskellige leaks i dag. Den første ting, jeg skal fortælle jer om, det er altså, at Fortnite, det jo længe har været væk fra App Store. Altså på telefon. Man har ikke kun spillet Fortnite på iPhones eller iPads i rigtig, rigtig lang tid. Nærmere faktisk flere år, tror jeg, efterhånden, man ikke har kunnet spille Fortnite på Apple. Og det kan godt være, at det faktisk efterhånden begynder at, hvad kan man sige, ændre sig. Altså fordi der er simpelthen kommet nogle leaks for, at Fortnite det åbenbart snart kommer til App Store igen. Fordi der er faktisk, altså jeg ved ikke, hvor mange af jer, der er fulgt med i det, men der har jo været den her kæmpe sag med, at hvis man skal have app på App Store, så skal alle køb foregå ind over Apples måde at købe ting på. For eksempel, hvis man skal købe skins, så skal det jo foregå over det der med, at man ligesom kan trykke to gange på den der knap ude på højre side af ens iPhone, og så køber man sådan ting over App Store. Men der er et eller andet med, at App Store tager et ret stort cut af de penge, som man bruger. For eksempel, hvis du bruger 300 kroner på skins, så kan det være, at Apple, altså App Store, tager måske sådan halvdelen af de penge, og så går der kun halvdelen af pengene til Fortnite, hvor at hvis de så var inde på, hvad kan man sige, altså Fortnites normale måde at købe på, så ville Fortnite jo sådan set få alle pengene. Så jeg tror egentlig bare, at Fortnite har bare været sådan lidt whatever. Prøv at høre, vi har vores eget betalingssystem. Det er sådan, vi kører, og det er det, vi bruger. Så vi boykotter det der med Apple-systemet. Det var der en stor retssag om og sådan noget der, så det var derfor, at det blev fjernet fra App Store. Men der er åbenbart kommet rigtig, rigtig mange USA-stater, som støtter op omkring Fortnites perspektiv med hensyn til, om de må køre deres egen betalingsmåde, eller om de skal bruge, hvad kan man sige, Apples betalingsmåde. Fordi der er mange, der mener, at Apple er så stort, at de ikke kan tillade sig at have monopol på at tage et så stort cut, fordi det er kæmpe cut, altså halvdelen af pengene eller sådan noget, hvis ikke mere. Så de tager et kæmpe cut, og der er mange, der siger, prøv at høre, når Apple er så stort, og når der er så mange, der bruger App Store, så kan de ikke tillade sig at have sådan et stort cut. Altså, ja, kort sagt. Så derfor så er der rigtig mange, der støtter Fortnite, og når der er så mange stater, der støtter Fortnite, så laver det måske lidt op i retssagen, fordi at, altså, det kan ikke være rigtigt, at når Apple
bliver så stort, at de så tager så stort et cut. Så det begynder måske snart, og altså måske går USA-staten ind og siger til App Store, prøv at høre, nu tager jeg sammen. Fortnite skal være på App Store, og de må godt lave deres egen betalingsmåde. De må godt lave det på deres egen måde. Og så er det. I kan ikke gå ind og sige, at de ikke må det. Så måske kommer Fortnite tilbage på App Store. Det var en lang forklaring, det ved jeg godt. Men måske kommer Fortnite tilbage til App Store, og jeg ved ikke, om det allerede har været der. Men hvis det ikke har, så kommer det lige her på skærmen. Det er simpelthen et screenshot af noget leak, noget en artikel og sådan lidt. Altså, der er nogle forskellige, hvad kan man sige, leaks på, at det måske snart kommer tilbage på App Store. Så det kunne være ret cool, at man snart måske kan spille Fortnite på sin iPad eller sin iPhone igen. Det kunne være ret cool i hvert fald, og jeg håber på det, fordi det var kæmpestort dengang, det var på telefonen også og sådan noget. Men nu må vi simpelthen se. Vi hopper altså videre til det næste leak, vi har fået. Og det næste leak, det er altså ikke som sådan en, hvad kan man sige, det er ikke som sådan et leak, det er mere sådan en form for trailer, fordi det er rent faktisk kommet ud, det er rent faktisk blevet vist, men det er altså en trailer for den helt nye crew pack, eller crew skin, som simpelthen kommer til Fortnite. Det er ikke kommet ud nu, men det er altså leaket er kommet ud. Jeg ved ikke, når I ser videoen, det kan jo sådan set godt være, det er udkommet. Hvis det er udkommet, så har I hørt det her først, eller så, ja, whatever. I hvert fald, crew pack kommer til Fortnite, og der er simpelthen en trailer for det, der er også nogle teasers, og det hele det kommer i hvert fald lige her. I hvert fald et super, super fedt skin, og jeg skal 100% have det. Altså prøv lige at skrive noget i kommentarfeltet, om I skal have det der skin. Det ligner sådan lidt en sådan Ghost Rider eller sådan noget. Det er sådan lidt skeletagtigt og guld. Altså jeg synes, det ser cool ud. Jeg synes, det er fedt. Så det skal jeg nok 100% have i hvert fald. Prøv lige at skrive noget i kommentarfeltet, om I skal have det. Vi skal altså videre til den næste ting, og det er altså nogle leaks omkring det gamle... Ja, det er faktisk nogle leaks omkring det, jeg forklarede jer i sidste teorivideo i Fortnite. Og det er simpelthen omkring det her med Katus Monster, fordi der er faktisk også nogle af jer, der har skrevet nogle kommentarer til det. Og jeg synes, det er ret væsentligt. Jeg synes, vi skal prøve at snakke lidt om det. Det som I altså også har skrevet, fordi jeg har altså også nogle ret gode teorier. I hvert fald så skal vi lige forholde os til fakta allerførst, inden vi går videre med teorierne. Og fakta det er, at lige nu så er der jo allerede nogle af de her lydeffekter, som vi allerede har hørt i forrige teorivideo, som rent faktisk allerede bliver spillet over der, hvor skelettet er. Og de her lydfiler her, dem kan I lige se her på skærmen. Det er altså de her, hvad kan man sige, som I kan se på det screenshot, det tweet, som der er på skærmen lige nu. Det er nogle lydfiler, som allerede bliver spillet. Jeg tror det er tre lydfiler eller sådan noget der. Og de der, de bliver simpelthen allerede spillet, men der er sindssygt mange lydfiler, som altså ikke bliver spillet endnu. Og det er altså nok højst sandsynligt, fordi at de her lydfiler, som ikke bliver brugt lige nu, de sådan set bliver brugt, når selve den her The Devot, eller hvad kan man sige, den her grotte her, den simpelthen kommer, den her nye cave her, hvor lydene, de nok højst sandsynligt bliver spillet. Så mange af lydene, de kommer nok højst sandsynligt først, når grotten den sådan rigtigt er der, og det er sådan ret interessant, fordi der er faktisk en, der har skrevet et tweet omkring, at der nok højst sandsynligt bliver remaket en boss, altså det nok ikke er den samme boss, men at den bliver remaket, så enten en form for Katus 2.0 eller en anden boss. Altså det kan være den hedder noget andet, fordi nu hedder det jo The Devot eller et eller andet, så det kan være det bliver en The Devot boss eller sådan noget der. Det er der i hvert fald et tweet med, som I så lidt der på skærmen. Og jeg synes det er ret interessant, fordi at der bliver jo decideret skrevet her, at der kommer en eller de højst sandsynligt arbejder og remaker en boss ud fra Katus. Og det synes jeg er ret interessant. Og det bringer altså videre til noget andet, som vi også skal snakke om. Og det er altså noget, som I har diskuteret nede i kommentarfeltet på min forrige Fortnite teori video. Og det er sådan set det her med, at der var jo æg inde i isbjerget fra den gang, hvor Katus bossen sådan set var der. Og de her æg her, det er jo nok højst sandsynligt unger fra bossen. Og i og med, at det er unger, så er de nok højst sandsynligt udklækket nu. Og hvis de er udklækket under isen, eller hvis de er udklækket under mappet eller sådan noget der, så bor de nok også under jorden. Og det er nok højst sandsynligt dem, som vi ser. Der er ikke rigtig nogen leaks med det her overhovedet. Der er ikke nogen Fortnite-teoretikere, der sådan set har undersøgt det her, om det kan være de her unger her. Men jeg synes faktisk, det var ret interessant, at de skrev det. Fordi jeg tænker faktisk lidt det samme. Altså, det er jo nok højst sandsynligt ikke Katus. Katus er jo nok død. Men fordi det har vi jo set, ikke? Altså, Katus er død. Det ved vi. Så det giver ikke nogen mening. Der er en ny boss, medmindre det er de her unger her. Altså, hvor skulle bossen ellers komme fra, hvis ikke det var de her unger her? Hvor skulle der komme en Katus 2.0, hvis ikke det var ungerne? Så det giver faktisk god mening, det I skriver. Jeg synes, det var et rigtig, rigtig godt take på den her teori her. Og jeg forstår ikke, hvorfor der ikke er nogen andre sådan udenlandske Fortnite-teorier
forskellige personer, der ligesom har skrevet om det. Fordi det giver faktisk god mening. Jeg synes, det giver mega god mening. Og det, jeg kan godt forstå, at I skriver det. Så jeg har det på samme måde som jer. Jeg er enig med jer, og jeg synes, det er ret cool. Vi har vores egen lille danske teori her, at I sådan kommet op med den. Jeg ved ikke, om der er nogen andre, der skriver den. Jeg har i hvert fald ikke set den andre steder end mit kommentarfelt. Så jeg synes, det er interessant. Og tusind tak i hvert fald til alle jer, der som ligesom har skrevet, at det kan være ungerne fra de æg, som der var i isbjerget. Det er sådan ret interessant. Så det er i hvert fald et interessant take på det. Og jeg synes i hvert fald lige, vi skulle have det med i den her video her. Den sidste ting, som vi skal snakke om i den her Fortnite-teori-video, det er simpelthen, at der er jo sådan set er udkommet en serie inde på HBO, er jeg ret sikker på, som hedder Peacemaker. Og til jer, som ikke kender Peacemaker-serien, det er sådan lidt en superheltefilm, eller nogen, der ligesom gør lidt grin med de her standard superheltefilm inden for Marvel af. De gør sådan rimelig meget grin med det, og det er altså en serie, hvor at hovedrollen, det er altså at John Cena. Og til de jer, som ikke kender John Cena, så er han et kæmpe meme. Han var inden for wrestling, er jeg ret sikker på. Jeg tror, det var wrestling. Og han er jo bare et kæmpe meme. Altså det der med, at man ikke kan se, om han er usynlig og sådan noget der. You can't see me, the time is now. Og his name is John Cena. Jeg tror godt, I kender meme. Altså, jeg behøver ikke forklare et meme til jer. Det tror jeg ikke. Altså, I ser internettet. Altså, I kender godt memes. I hvert fald, John Cena er altså hovedrollen i den her nye Peacemaker, hvad kan man sige, serie på HBO. Og ja, den går egentlig ud på, at det er en superhelt, som skal skabe fred. Altså Peacemaker. Han skaber simpelthen en masse fred. Han er en superhelt. Men der er bare det twist, at nogle gange, når man skal skabe fred, så må man jo slå en masse mennesker ihjel, som er onde. Og han... Ja, det er vist lidt med, at han slår en masse mennesker ihjel for at skabe fred. Men er det så fredeligt på den måde? Altså, ja, det er i hvert fald det, der er twistet, at han skaber fred ved at slå en masse ihjel. Men så er det jo ikke rigtig fred, vel, hvis han slår en masse mennesker ihjel. Så det er i hvert fald sådan en lille joke superhelt film serie i hvert fald. Og i hvert fald, det er serien. Der er kommet et, hvad kan man sige, et teaser-tweet til, at John Cena simpelthen kommer ind i Fortnite. Ja, det er ret cool. Så i hvert fald, I kan se det lige her på skærmen. Det er simpelthen Donald Mustard. Der er en lang tråd, I kan se på skærmen. Jeg kan lige prøve at finde det selv, sådan, så jeg lige kan læse højt. I hvert fald, der står of all the marketing tie-ins that Fortnite taps into, I'm really disappointed. There's no Peacemaker skin, Peacemaker and Vigilante combo Eagly glider. It'll be perfect. James Gunn, make it so. Okay, så James Gunn, han arbejder også fra Fortnite af, men han sender den altså videre til Donald Mustard, som altså også er rimelig stor inden for Fortnite. Han er faktisk en af de der hovedudviklere. Altså, han er en af de største inden for Fortnite, når det kommer til udvikling og så videre. Og han har skrevet, alright, most of those, you are right. They could probably go to Fortnite, but I would never put Ariana Grande in there, so she looks too innocent. Og så tagger han John Cena. Ja, han har tagget John Cena. Så det er i hvert fald et kæmpe hint til, at John Cena kommer ind i Fortnite. Han har i hvert fald ikke tænkt sig at putte nogen andre ind i Fortnite, åbenbart. Men ja, han vil gerne putte John Cena måske. Han har i hvert fald tagget John Cena. Og ja, hvis det her det ikke er nok til at overbevise jer om, at John Cena kommer ind i Fortnite. Fordi, okay, det her det kan jo bare være sådan, haha, vi burde putte John Cena ind. Vi tager ham lige, bare lidt for sjov-agtigt. Der er faktisk leaks med, at de laver et samarbejde med den her Peacemaker-serie, som John Cena er med i. Og der er faktisk nogle leaks på det, og det er simpelthen blandt andet, at der er en Fortnite hint inde i selve Peacemaker-serien. Altså, der er decideret et Fortnite-collab inde i selve serien, hvilket er ret cool. Og I kan se lige her på skærmen, det er simpelthen et, hvad kan man sige, Fortnite-collab. I kan se, at der er noget slurp juice midt fra serien. Det er altså screenshot, det der fra serien af. Og det er en hidden message i Fortnite med hensyn til slurp juice og sådan noget i en blender, hvis nok. Så der er altså allerede der et collab med Fortnite. Og for at det ikke skal være løgn, så er der altså også mere end det, fordi inde i selve Fortnite-spil, det her, det var jo sådan set i serien, der er Fortnite med i serien, men der er altså også serien med i Fortnite. Så de har lavet et collab på kryds og tværs. Og det, som I kan se, det er lige her på skærmen. Det er altså et spray, der er blevet leaket, og det er altså ikke kommet ud i Fortnite endnu. Men det er altså Peacemaker superhelten, det her, som er en spray. Altså, det er en decideret spray inde i Fortnite. Så det er i hvert fald ikke hemmeligt, at de laver en collab. Så i og med, at han tagger John Cena, og de laver et collab, så er det nok højst sandsynligt, fordi at John Cena kommer ind i Fortnite som Peacemaker skin. Fordi vi ved, der kommer et Peacemaker skin. Vi ved, de laver et collab. Og det er ikke nogen af de andre karakterer. Det kan kun være John Cena. Det kan kun være John Cena, og vi ved, det kommer. Så der er i hvert fald leaket, at John Cena højst sandsynligt kommer ind i Fortnite. Der er rimelig store leaks på det, så det er i hvert fald også rimelig interessant. Og jeg synes, det er super cool. Prøv at overveje, hvis man kan løbe rundt inde i Fortnite og lave den der, and his name is John Cena. Og så bare, altså, efter man har slået i alle i Fortnite. Det er ret cool. Det er lidt sjovt i hvert fald. Så det synes jeg er super sjovt, og jeg vil lige nævne det i hvert fald. Og ja, det var egentlig alt for den her Fortnite teori video. Jeg håber i hvert fald, at I har nydt den. Hvis I har, så smid gerne et kæmpe like på den her Fortnite teori video. Og hvis I er nye på kanalen, så skal I ned og subscribe. Og så husk nu for guds skyld, at min Fortnite merchandise simpelthen er udkommet. Og der er link til det lige ned i beskrivelsen. Så hvis I har lyst til at tjekke min Fortnite merchandise ud, så kan I selvfølgelig gøre det. Det kunne være super fedt, hvis I har lyst til det i hvert fald. Hvis I godt selv kan lide Fortnite, så er det 100% worth it lige at tjekke det ud, for det er super super cool. Men det var simpelthen min teori video. Det var nærmere en leak video. Der var ret mange leaks.
se den her video. Ikke så meget med teori, men jeg synes, det var lidt værd at nævne det her med, at Katus Monster blandt andet, altså den teori, vi har, den I havde og skrev til mig, den synes jeg var rimelig meget værd at nævne, og jeg synes, det var super cool. Så det havde vi selvfølgelig med i den her video, men vi skal gerne se flere Fortnite teorivideoer i fremtiden. Skriv det ned i kommentarfeltet i hvert fald og smid et like, og så håber jeg bare, at vi ses igen i næste video eller på næste livestream. Hej!